What up YouTube, vi er tilbage igen. Oh yes, fordi jeg har igen spillet Food Champions for tredje weekend i streg. Det er nærmest, jeg tror faktisk, jeg har spillet flere Food Champions weekends i FIFA 23, det vil sige på de her tre uger, end jeg har gjort sådan nogensinde før, så i alle FIFA. Ja, så det er stort, det er en stor bedrift, okay? Og snakker, når vi snakker om store bedrifter, jeg har officielt haft min bedste Food Champions Weekend nogensinde, og det var med længder min bedste, i hvert fald spilmæssigt, Food Champions Weekend nogensinde. Så ja, skal vi ikke bare komme i gang med en lille hyggelig recap-video. Som I kan se på her på skærmen først og fremmest, der er holdet. Det var det hold, som jeg også lavede en squad-billeder med her i sidste uge, så hvis jeg har lyst til at se den, så tjek den ud. Ja. Honestly, det her hold er fucking fantastisk. Jeg er bare så stor fan af formationen. Altså, du har Guendouzi og Petit, som selvom de er mine to defensive midtbanespillere, de kommer bare op og er involveret i mange ting. De scorer mål, laver assist osv. Forsvaret er fantastisk. Hakimi og Theo Hernandez, det handler bare om pace. Kim Min-jae og Van Dijk er begge to super dygtige, altså høje, stærke og ikke mindst hurtige forsvarsspillere, som også begge to faktisk kan altså drive bolden, aflevere bolden og sådan noget der. Det er super, super fint at have de to derinde. Og så har vi altså meget som Ødegaard, der bare har været lidt en joker, lidt sådan anderledes kort at have på holdet. Men han har gjort det virkelig, virkelig godt. Og så faktisk i min squad-billeder, for jeg der så den, der snakkede jeg meget, jeg snakkede Joe Cole rigtig meget ned. Jeg synes ikke rigtig, at han performede for mig overhovedet. Well, det gjorde han. Han steppede op big time i Food Champions weekenden i hvert fald. Der var han different beast, og nogle gange var virkelig, virkelig clutch for mig også. Det får jeg også at se. Og så har vi selvfølgelig to angriber op foran. Der er jo ingen tvivl. Politano og Mbappé er to vanvittigt dygtige angribere. Så selvfølgelig ikke mindst alle sammen på mål, som igen bare tager det, han skal og mere til. Så ja, det var holdet. Lad os egentlig bare komme i gang med og få kigget på nogle kampe. Så vi går ud egentlig bare med, at jeg viser jer bare nogle random kampe. Ikke fordi jeg skal sidde og kommentere over det hver eneste gang. Men jeg kan egentlig bare sidde og snakke omkring, hvordan min weekend gik og så videre. Og faktisk, ja, det er den første kamp, jeg spillede, den I ser her. Det er den første kamp, jeg spillede hele Food Champions weekend. Hvor jeg basically spillede som en, jeg kan se der, blandt andet, der var rigtig, rigtig, rigtig meget lag i den her kamp her. Så det var ikke en fed start, altså det var insane, når jeg kan også bare se det der speed-up lag i projekt. Jeg kan ikke følge med, og så sender han altså Al-Ovaidan i dybden, og jeg er egentlig foran 2-0. Han kommer på 2-1 her, og det skulle faktisk ende med at være en rimelig dårlig start, for jeg taber faktisk den her kamp her. Al-Ovaidan basically carrier ham, han laver to baser der, og jeg kan lige så godt afsætte det samme. Han laver også det tredje. Her fucker jeg dog meget op. Jeg løber ud med Alisson, og det skal jeg lade være med. Men så vinder han faktisk, og jeg taber så dermed min første kamp. Men ja, igen, jeg lige skal sige det, som det er. Spillemæssigt var det her, igen, min langt bedste weekend, jeg nogensinde har haft. Min endelige rekord, for jeg der vil have den, den var 12-8. Og så tænker man nok, din bedste weekend nogensinde 12-8. Jamen, for det første synes jeg egentlig, 12-8 er en super fin rek. Men det skal siges, efter de 10 første kampe, var jeg gået 8-2. Jeg har aldrig haft en så god record. Bare i sidste uge var jeg 5-5. En kæmpe forskel. Jeg har gået 8-2 den her gang. Og ikke nok med det. De to kampe, jeg tabte, var den første, I så der, hvor jeg egentlig var foran 2-0. Og det bare laggede. Og ja, min modstander så bare lige havde en spiller med 99 pace, som han bare abused the fuck ud af. Og så den anden kamp, jeg tabte, kan jeg ikke huske helt præcis, hvordan det gik. Jeg ved bare, at jeg tabte med et enkelt mål. Hvor jeg egentlig også mener, at jeg var foran i den kamp. Og det var egentlig også en kamp, jeg bagefter sad og tænkte, den skulle jeg have vundet den der kamp. Så jeg sad efter de første 10 kampe og havde vundet 8 kampe. Og havde kun tabt 2, hvor jeg egentlig føler, jeg var måske på en måde den bedste spiller. Men i hvert fald også bare en to kampe, jeg tænker var sådan lidt 50-50, if anything. Det var to kampe, jeg sagtens kunne have vundet. Så ja, derefter går det så lidt ned ad bak, kan man sige. Altså jeg kom på 8-2, og så tror jeg kom på 9-3. Efter de første 12 kampe, stadigvæk en super, super fin wreck. Og så begynder det at gå sådan lidt mixed derfra. På det tidspunkt var jeg egentlig også bare sådan, på her, nu har jeg fået 9 wins, så ved jeg, at jeg får min Team of the Week pack. Hvis jeg bare kan komme op og få de 11 wins, så er jeg glad og tilfreds. Så det gør jeg altså. Så jeg ender med, hvor fanden var det, jeg kom til? Jeg ender med at komme på, jeg ender med at komme op på de 11 wins. Jeg kan ikke huske, hvad min record var der. Jeg mener, min record var 11-5. Tror jeg. Så igen, vi er gået fra 8-2 til 9-3 til 11-5, så I kan godt se, det begynder at blive lidt mere sådan, at jeg taber en kamp, vinder en kamp og sådan noget der. Så det ender faktisk med, at jeg går som sagt 11-5. Og efter det var jeg sådan lidt, prøv at høre, der havde jeg 4 kampe tilbage. Jeg kunne selvfølgelig godt nå op på de 15 wins, hvis jeg vandt alle 4 kampe, men jeg var sådan, at jeg har fået 11 wins. Det næste, jeg kan nå at få, altså det næste rang, det er 14 wins, og jeg var sådan lidt, 11 wins, prøv at høre, jeg har allerede fået mit mål, jeg har nået mit mål,
Og jeg har vitterligt spillet altså super godt hele weekenden igen. Hvis man lige ser for nogle af de der kampe, hvor det gik sådan lidt op og ned, der var der nogle af dem, hvor jeg var sådan straight up bare blevet udspillet. Og det kan jo ske. Og selvfølgelig, det er klart, når man går 8-2, så møder du også lidt svære modstandere. Og det var bare nogle, jeg ikke lige helt kunne hamle op med. Så ja, og vi kan også lige hurtigt se. Jeg vinder faktisk også min... jeg tror, det var min anden kamp faktisk. Vinder jeg straffesparkskonkurrence, efter jeg har været bagud og så alt muligt. I det 120. minut, så ja, jeg var heller ikke uheldig lige med den kamp der i hvert fald. Der var det marginalerne, der var på min side, men endelig vandt jeg en straffesparkskamp. Jeg har nemlig tabt en i sidste weekend, og jeg tabte en i forrige weekend. Så dejligt den der at kunne vinde en straffesparkskonkurrence, eller en kamp på straffesparkskonkurrence. Så ja, men anyways, jeg ender med at gå som sagt 11-5, hvor jeg på det punkt var jeg sådan lidt... Altså jeg kunne godt selvfølgelig som sagt prøve at gå efter 14 wins, eller bare gå i det mindste efter 12 wins, så jeg rent faktisk kunne slå min wins record. Men jeg var sådan lidt, altså i de sidste kampe, det er også derfor, jeg tror faktisk ikke, jeg har taget nogen af de kampe med, måske bortset fra en af dem. Men de sidste fire kampe, jeg spiller, der fucker jeg bare rundt. Altså jeg møder en på et tidspunkt, og jeg får rødt kort, og jeg prøver at lave skills, og det kan jeg heller ikke finde ud af, for det er fucking elendigt. Så altså det endte med at blive sådan lidt en whatever attitude, jeg havde til sidst, og derfor ender vi kun, kan man sige, på 12 wins. Så efter at have gået 8-2, så går jeg jo sådan set 4-6 i de sidste 10 kampe, det er jo ikke super, super godt. Men på den anden side, jeg er bare tilfreds med, at jeg har spillet så godt. Altså, jeg kan lige så godt sige det, som det er. M-Bops og company carried mig for hårdt i den her weekend her. Og det er faktisk fint nok, fordi så var det, hvis det ikke var Mbappé, men så steppede Politano op. Hvis det ikke var nogen af dem, så er det Joe Cole, som jeg ser her. Så har jeg steppet andet pludselig op, som jeg ikke havde regnet med, fordi han ikke var god, da jeg spillede med holdet først, inden det var Food Champions Weekend. Så med andre ord, så var det bare sådan, at legit alle, vi ser her, Petit også. Altså jeg tror faktisk, Petit ender med at score sådan 4-5 basser eller sådan noget. Van Dijk scorer en 2-3 hovedstødsmål. Jeg tror egentlig faktisk, det er 3 hovedstødsmål, han scorer i weekenden eller sådan noget, Van Dijk. Altså, det var on a different level, og jeg har det sådan lidt, altså, hvis jeg endda kunne tage det hold, og bare lige tage det til det næste skridt, altså lige opgradere nogle kort hister her, så tror jeg kunne nå langt med sådan den her foundation af spillere, jeg har, fordi det er virkelig, virkelig, virkelig et godt hold, og som sagt, jeg har også, altså jeg har lagt, squadbillerne op, hvis jeg har lyst til at se dem, men ja, jeg kan lige godt sige, som det er, Mbappe, det er ikke tilfældigt, han koster mange coins. Fuck, han er vanvittig. Så ja, hvis vi bare skal tage et lille kig på de sidste kampe her. Her der fucker jeg totalt meget op. Han skyder egentlig, det ene faktisk bolden går forbi, så hælder jeg den tilbage ind i feltet med min spiller. Og meget, meget dumt lavet. Og så kan I se, at vi hænder faktisk helt ved det. 121 minutter, første minuts overtid i forlænget spilletid. Og så er der altså Martin Ødegaard, der afgør den. Og som jeg også var inde på lidt før, noget af det, der faktisk også karakteriserede min weekend, det var, at jeg var virkelig clutch den her weekend her. Fordi der var mange af mine kampe i sidste weekend, hvor jeg smed den og sådan noget, og det gjorde jeg også lidt i et par kampe her. Det kan selvfølgelig ikke undgås, at man nogle gange bare ikke kan køre en sejr. Du kan ikke, altså bare fordi du kommer foran 2-0 ikke indbetyder med kampen vundet. For jeg lavede også nogle comebacks, men det var fedt, at jeg i mange situationer var i stand til at holde hovedet koldt. Og ligesom som vi så før, altså afgør kampen 3-2, mener jeg det var, i 120 minutter. Forlænget spilletid. Så det var sådan den helt store positive historie, kan vi sige, for den her weekend her i hvert fald. Og vi ser også bare Mbappé, hvad han kan. Hvis han ikke har pacen, jamen, så har han driblingerne og afslutningerne altså. Og vi ender så også med at få et rage quit her. Det var faktisk også noget, for jeg kan faktisk huske min første weekend, hvor jeg fik 11 wins. Der tror jeg legit, jeg fik 2 rage quits, og så fik jeg en, hvor min modstander quittede på 1-0 eller sådan noget. Jeg havde ikke et, eller altså, ja, det, eller det jeg mener, det er, jeg fik 2 free wins. Jeg fik 2 free wins i min første weekend, hvor jeg gik 11-9. 2 free wins, og så fik jeg en, hvor min modstander quittede på, da jeg kom foran 1-0. Så på en måde kan man sige 3 free wins. Jeg fik ikke en eneste free win her. Jeg fik rage quits, ja, men det var først, når jeg var foran mindst 2-0 i hvert fald. Oftest var det sådan med 3 eller 4 mål, jeg fik rage quits. Så jeg vil også sige, det hører også med til historien, at det godt var min rekord før lå på 11 wins, men der var der også 3 free wins iblandt dem. Her fik jeg 12 wins, og der var 0 free wins. 0 free wins. Så, altså, det taler virkelig også min sag i hvert fald, føler jeg. Men anyways, hvis vi hopper tilbage til kampen her igen, Luke Kerr har altså bare i baggrunden, jeg håber, I synes det, ja, jeg har bare siddet og lavet nogle udpluk, og vi ser det faktisk her igen, som jeg sagde, Joe Cole, jeg sagde det tidligere, da jeg snakkede om holdet, han var clutch, og igen vinder vi vinder i 90's 20. minut, så får vi altså endnu en sejr, jeg mener faktisk, at det var min, jeg er faktisk rimelig sikker på, at det var mit 10. eller 11. win, så det var også på et punkt, hvor, altså tingene var ikke rigtig let, det gik ikke så godt for mig her, jeg kom også bagud 1-0 i den næste kamp. Joe Cole igen stepper op, som jeg sagde. Virkelig fucking clutch spiller.
Men som jeg lige var inde på før, jeg håber det er fint, at der bare kører de her clips i baggrunden. Det er som sagt bare lidt random kampe, og nogle af de sådan lidt federe kampe, jeg har udvalgt, som jeg føler, I burde, ja, I burde se, mens jeg egentlig bare sidder og snakker over det. Men det ender med, at jeg kommer på 3-1 her, og så får vi så et rage quit her, og der kommer vi på 11 wins. Det var her, jeg nåede de 11 wins, og så hed min record 11-5, og jeg bare sådan lidt, okay, fint, nu fucker vi bare rundt, som jeg tydeligvis gjorde. Og det her, den sidste kamp, især det her, det er den sidste kamp, jeg viser, og det er basically bare her, jeg får mit 12 win, og det er bare for at vise, at det er her, jeg officielt sætter min nye rekord, hvor jeg egentlig har det sådan lidt, prøv at høre, det kan blive endnu bedre. It can get better. Og det ender faktisk, altså det er sjovt, fordi vi starter faktisk med at være bagud 2-0, Petit med en lille fin base, igen scorer han et mål, Jens Fane, og kommer faktisk også ret hurtigt på 2-2 efterfølgende. Kim Min-jae, der finder en Mbappes god bold, men så er vi altså rigtig heldige, at den kommer tilbage til ham. Kommer på 2-2, og efter det, så gik vi altså bare målamok, som sagt. Det kan godt være, vi var bagud 2-0 på to baser af George Best, det størrede os ikke. Politano får bolden her, vi er også meget meget heldig med det mål, med de mål vi får her. Det må jeg så også indrømme. Men det, altså igen, marginalerne, vi opsøger dem, vi får dem også her. Altså Rüdiger, tror jeg, hvad det fandt dig, jeg kunne lige se, om det var en af dem, mister også bare bolden dumt. Jeg har lukket en milliard af de mål ind i løbet af den her weekend her, så det er dejligt, at det skal gå min vej, bare en gang imellem i hvert fald. Og her er der så Politano, der basically mere eller mindre lukker kampen til 5-2, og det ender faktisk også med, at vi lige skal lige have den sidste bas med, så vi kommer altså lige på 6-2 også. Politano, der igen også lige har lyst til, at der skulle ske lidt mere. Dog brænder han, og så er vi igen her. Det her, det er nok, altså ud af de 6 mål, vi scorede i den her kamp her, så tror jeg legit sådan, at ja, 4 eller 5 af dem var fucking lucky as fuck. Så, men anyways, det hører jo også med til historien, og det tager vi med, og det var altså dermed også de overordnede kampe, og vi får altså hermed 11 wins, eller hvad så, vi når rewardsene for 11 wins, og vi får altså også samlet 12 wins, som er min nye personlige rekord. Så jeg er virkelig, virkelig hype over det her. Det var fedt at spille FUT Champions igen, og jeg kommer til at blive ved med at gøre det. Så ja, det var det for den her video, mine damer og herrer. Der kommer selvfølgelig et reward video ud, jeg tænker, det bliver torsdag. Så den kan I se frem til, og med det er der gerne at sige en tak for det, som alle sammen. Peace out.